Nej, kan du stille dig der? Du kan se en dobbeltsatte. Men så helt bag sig. Det er der, hvor du står frem. Derude, ikke helt bag mig. Nej, jeg skal lige gøre så meget. Det var helt. Hvad det siger du? Oh yeah! Lad nu være med at tage alle de der lyde, det vil sige. Og så den anden,